I dag har vi præsenteret 2025-planen, og nu er jeg på vej videre ud i landet. Jeg er på vej til et møde i Horsens i aften, hvor jeg skal fortælle om vores vækstudspil. Det er jo den største erhvervspolitiske plan, som er præsenteret i nyere tid. 20 milliarder vil vi øge vores BNP med de initiativer, vi har lagt frem i dag. Det er jeg super stolt af, og nu glæder jeg mig til at ud og møde alle dem, der har lyst til at diskutere vækst og udvikling i Danmark.